efter 2 måneder, så satte vi hende op i løn, fordi at, hun var så motiveret, og det arbejde, hun præsterede her, det var så godt. Der er ikke 2 dage, der er ens. Det er ikke sådan noget ensformigt noget. Altså, der er ikke 2 steder, der er ens, man er ude. Det gør en del ved ens selvtillid at komme afsted og have noget at stå op til hver morgen. Det betyder noget at komme ud og se andre mennesker hver dag. Hvis man skal støtte et projekt, skal man jo vide, om det fungerer i praksis. Jobbanken i Herning for psykisk sårbare fungerer i praksis. Og regner det, så er man blevet morgenvasket.